Mit navn er Peter Lund Madsen. Jeg er 53 år gammel. Jeg er tidligere hjerneforsker og kommende psykiater. Jeg har et meget, meget skeptisk forhold til det overnaturlige. Jeg ved, at der er en masse ting, vi ikke kan forklare endnu. Jeg er sikker på, at vi aldrig kommer til at kunne forklare alt. Men det overnaturlige, altså det, som ikke følger naturens regler. Jeg tror ikke på det. Jeg har bedt hjerneekspert Peter Lund Madsen om at kigge på 30 metalbæger og udvælge det bæger, hvor han føler mest ondskab. Goddag. Og tak fordi du har lyst til at hjælpe mig med forsøget. Det er jeg jo super glad for. Men jeg har bedt dig om at fornemme en kop, som du synes udstråler noget negativ energi på en eller anden måde. Hvordan var det? Kunne du... Jeg synes, at... Uden at sige for meget nu, kunne du fornemme noget? Nej. Nej. Men jeg har valgt. Det har du. Jeg har valgt en kop. Okay. Hvis der skulle være noget... Og energi, så er det den, jeg synes, det kommer fra. Det vil jeg så sige, så du kan altså godt... Du har fornemmet ondskab. Jeg har føling. For første gang, jeg vil lige sige, du har ikke sagt til nogen... Du har heller ikke udpeget den for nogen, hvilken der kop... Der er kun et menneske på hele jorden, der ved, hvilken kop jeg vil udpege. 11. 11. Herovre, under kop nummer, skal vi se engang, 14, der er der... Ingenting. Ingenting. Kop nummer 5. Ingenting. 2'eren. Ingenting. 27. Ingenting. 22. 20. Ingenting. 23. 8. Ingenting. 24. Ingenting. 17. Ingenting. Og det er 30. 7. Og der har der ikke noget. 1'eren. Ingenting. 16. 12. Ja, jeg sidder helt og synker sammen. Peter. Den kop, du fornemmer, var noget ondskab over. Noget negativ energi over. Kan jeg få dig til at løfte den? Der ligger en lille død mus. Det kunne have været en rotte. Det kunne have været en rotte. Og om du kunne fornemme noget negativ energi, eller om det var rent tilfælde, det ved jeg ikke. Men jeg vil i hvert fald sige tusind tak for hjælp. I lige måde. Jamen, det var fantastisk trick. Det var et fantastisk trick, vil jeg jo sige. Fordi da jeg kommer herind, så først så kigger jeg på 11'eren. Så den tager jeg. Og jeg kan slet ikke i min vildeste fantasi forestille mig, hvordan nummeret det er lavet. Han ved sindssygt meget omkring mennesket og vores hjerne. Men alligevel... Så kunne han ikke forklare det, og så ved jeg ikke, om Peter simpelthen kunne mærke noget, eller hvad han kunne. Det ved han nærmest kun selv, hvad det var, han følte. Den onde, døde mus.